Tak fordi jeg måtte komme her i dag i Viborg, og tak for pitchet. Det var fantastisk lige at blive sådan introduceret til at være endnu mere spændende end den forrige tale. Det synes jeg, jeg tror, jeg vil bringe den tilbage igen og sige, lad os nu se. Det tror jeg, I skal vurdere. Jeg kommer fra Samsø, og jeg er kommet for at fortælle jer noget om et projekt, vi har kørt de sidste 15 år. Siden 98 faktisk startede vi med at være Danmarks vedvarende energiø. Vi vandt en konkurrence om at blive Danmarks vedvarende energiø, som Svend Auken og Energistyrelsen havde sendt ud, for at vise, at man i Danmark ved hjælp af kendte teknologier og gældende lovgivning og tilskudsordninger, og det, der dengang blev kaldt bred folkelig opbakning, kunne lave en overgang til 100% selvforsyning med vedvarende energi. Og det var nemt nok, altså kendte teknologier og gældende tilskudsordninger og lovgivning, det var fint nok, og bred folkelig opbakning, det ved vi jo alle sammen, hvad er, ikke? Altså, der er nogen, der nikker en lille bitte smule. Altså, man kunne så også spørge her, hvor mange skal der til at give bred folkelig opbakning? Sådan i procenter, når vi nu er inde i den der boldgade, jeg synes faktisk, det var meget interessant. Sådan cirka 150% personer. Vi prøver at komme lidt tilbage til det. Samsø er jo i virkeligheden... Det her det er lidt sjovt. Måske er der nogen af jer, der siger, at han kan ikke stave ham der fra Samsø, og det er et udkendt Danmark-problem. Der er lidt brain drain derovre fra. Alle de kloge, de rejser væk, og de andre, de kan ikke stave. Det her det er faktisk sådan, man stavede fællesskab i gamle dage. Jeg har skrevet en bog sammen med Tor Nørtranders, der hedder noget med fællesskaber. Og i de gamle retskrivningsordbog, der staves fællesskab med D, fordi i definitionen, der er et fællesskab en administration af en fælled. Man er fælles om at administrere en fælde, og det synes jeg er skide interessant, fordi det er faktisk det, der har gjort mit arbejde meget, meget lettere, ved at skulle sige, at det er det, vi snakker om. En bæredygtig ø eller et selvforsynende øprojekt er i virkeligheden måske sådan lidt en selvmodsigelse, fordi hvorfor skal vi lave sådan et lille isoleret projekt til et bæredygtigt projekt? Vi burde i virkeligheden lave det som en helhed eller som en del af noget større i den her samling. Men der er det interessante ved det, at det er svært at lave noget fælles i et meget, meget, en meget, meget stor sammenhæng. Så derfor er det måske interessant at lave mange fælles ting i mindre sammenhæng, hvor man forstår sin sammenhæng. Altså, hvem er vi, og hvad kan vi sammen, når vi laver det her projekt her? Så fællesskabet er i virkeligheden en øvelse i at definere, hvor langt ud rækker fælleden, og hvem er vi, der skal administrere den her fælde. Det er sådan set det, der er det interessante i det her projekt. Og så også det der med adskillelser fra det almindelige, det er også lidt interessant. Hvornår gør man det? Gør man det, når man gør noget sammen med en hel masse, eller gør man det, når man er nogle eksklusive få, der har fundet på noget smart? Så nu den bare meget korte historie i forhold til de her ting her. Det er, at Samsø sådan set, det her det er Samsø, vi har lavet en masse fjernvarmeværker. Og med det har vi, 75% af alle huse er nu på fjernvarme på biomasse. Vi har stoppet al olieimport til varme og opvarmning og bruger nu vores egne ressourcer. Det betyder rigtig meget. Så vi bygger en hel masse vindmøller, som laver al den strøm, vi bruger på Samsø. Faktisk laver de her landbaserede 11 megawatt, de laver 25 millioner kilowattimer om året, som svarer nogenlunde til Samsøs årlige forbrug. Så har vi transporten, som er lidt sværere her med at gøre. Den har vi prøvet at kompensere for ved at bygge 10 meget, meget store. De var i et halvt års tid verdens største vindmøller. Den byggede vi for at lave den samme mængde energi, som vi brugte på transport. Det skulle være på kendte teknologi. Det kunne vi ikke rigtig ordne i det her projekt her. Så vi byggede et produktionsanlæg herude, som kan producere den samme mængde energi. Cirka 80 millioner kilowattimer, som alt sammen bliver eksporteret. Det betyder, at hver Samsung har en CO2-udledning på minus 3,7 tons. Det er meget sejt, ikke? Det er ikke noget, vi får noget for, men vi gør det bare sådan for samfundets skyld. Ja, det vi kan betale os senere. Det handlede om for os i udgangspunktet, var faktisk at indkalde Samsø til sådan et stort møde. Hvor vi sådan går ind og siger, kære Samsø i forsamlingshuset, nu er vi blevet Danmarks vedvarende energi, og vi skal være 100% selvforsynende på bare 10 år. Synes I, det er en god idé? Vil I være med til det? Er det ikke en rigtig god idé? Ej, der var måske nogle få nogen, der sagde, jo, du er lidt for hurtig ude her, fordi du allerede arbejder, du har læst forud i manuskriptet. Faktisk, ja, præcis, så siger folk så, det lyder da interessant, det må I gerne lave, I skal bare lade med at forstyrre mig. Fordi det her, det lyder kompliceret, det lyder sådan lidt besværligt. Men faktisk var der nogen, der reagerede. I kender godt det der, at på samme tid kommer der nogle folk, som køber et håndværkertilbud af et hus. Sådan et hus med lidt hul i taget, men der er en lille smule jord til, det er en bonde, der har købt en lille ejendom op, og så har han stykket jorden fra, og så skal han have af med det her stuehus. Det er der nogen fra København, der ser nogen, der bor på Nørrebro eller Vesterbro et eller andet sted. Jeg er ikke så meget inde i København, men et eller andet usselt sted i storbyen. Hvor der ikke er værd at bo eller opfoster børn. De tænker, nu skal vi flytte ud på landet og lade vores børn vokse op i en langt bedre omgivelse. De køber det her håndværkertilbud, de kommer til Samsø, og så skal alt være grønt. Nu skal vi simpelthen være bæredygtige, så det kan noget, ikke? Jeg ved ikke lige, hvem kan være. Du kunne være bæredygtig. Er du sådan en nyt tilflyttet til København? Det kunne du godt være, ikke? Nej. Gider du være det så? Okay så. Så skal, når jeg så siger, er der nogen, du kunne tænke sig med at lave Samsø grøn, så skulle du sådan sige, ja! Yeah! Sådan lidt opbevisning. Okay, så er vi tilbage fra samlingshuset.
Jeg har lige sådan lavet en lang introduktion til den her energiøplan her. Vi har fremvist masterplanen. Nu skal I høre, vi skal lave hele Samsø om til en stor grøn ø. Vi skal være selvforsynende med vedvarende energi. Er der nogen, der kunne tænke sig at være med til det? Ja. Så sad alle de her bønder, som også var med til det her møde, så sad de, det tænkte vi nok. Det er sådan noget hippieværk for København. Det skal vi dele med ikke være med til. Og det var sådan set udgangspunktet derfra, hvor vi skulle starte i forhold til de her ting. Fordi det var ikke et fællesskabsdefinition, men mere sådan et, ja, det kunne da være sjovt at lave det her projekt. Og ingen. Næste gang vi holder et møde her, så ringer jeg til københavneren først og sagde, næste gang vi holder borgermøde, så holder du din kæft. Og så ringer jeg til bønderne og sagde, prøv at høre her, I skal levere alt det her biomasse til det her projekt her. Er I klar på det? Og så siger jeg, hvad tror I så, de sagde? Ja, præcis, hvad får I for det? Ja, hvis der er noget penge i det. Så kan vi godt kigge på det. Grønt, det er vel grønt nok, hvis det er sådan, at der er nogle penge i det. Så green is green, som de siger over i USA. Grøn udvikling, det er også dollars. Det er fint nok. Så begyndte vi sådan på den måde at bringe ved til det her bål, den her forestilling om, hvad det var, vi skulle lave. Altså begyndte at forestille os, at det her det kunne godt blive til noget, hvis det gavnede nogle bønder. Hvis det gavnede smeden. Når vi første gang sagde fjernvarme til ham, så siger du, gider du være smed? Vil du være med til at lave fjernvarme? Er det en god idé? Nej, for hulen. Nej, vi har heller ikke øget os her. Nej, det er ikke en god idé. Fordi du har jo faktisk oliefyrservicen i alle husene i hele lokalområdet derudfra. Du kommer to gange om året ud til fru Jensen og skal tjekke hendes oliefyr. Det er det, du lever af. Synes du, det er en god idé at lave fjernvarme? Nej. Det er rart, vi kan lige komme på ret til ret her. Så nu bliver vi nødt til at finde en ingeniør. Er der jo nogen ingeniør her i huset? Er der nogen ingeniør? Der er nogle få ingeniører. Jeg har det problem med ingeniører. Det er de mest arrogante bæster, der findes. De ved alt, og de er så kloge, de kan undvære hovedet. Til gengæld er de skide gode til at regne, så derfor er de altså gode at være gode venner med. Jeg elsker ingeniører, fordi så kunne vi nemlig få ingeniøren til at regne på, når vi nu laver et fjernvarmeværk, hvor mange rør skal der så graves ned, hvor mange stikledninger skal der laves, hvor mange varmevæk skal der sættes ind i husene, hvor mange steder skal der laves nye badeværelser eller grovkøkken der, hvor de var. Og det præsenterede så for dig, Smed. Og prøv lige at se på det her. Det giver et del med arbejde, det her. Synes du, det er en god idé at lave fjernvarme? Godt så! Så nu skal vi til at lave fjernvarme. Det var nemlig en rigtig god idé. Og der kom der en pind mere til det her bål her. Og så gik vi faktisk hele samfundet igen og fandt ud af, what's in it for me i forhold til at lave det her projekt. Og det her bål blev større og større. Til sidst, når vi til borgermøde, så siger vi så, skal vi lave fjernvarme her i det her område, og skal vi lave hele den her ø grøn? Ja! Yeah. Yeah. Og det er det, der hedder priming på amerikansk. Det der, at man forbereder sit møde. Og nogen kalder det manipulation, og det kan da også godt være, det er det. Men jeg er sådan set ligeglad, bare det er grønt i en eller anden stand. På den måde så fik vi samlet de her folk omkring den her brændende platform, som det skulle være nemlig. Fordi det handler om noget helt andet end at redde verden. Det handler meget mere om at redde sig selv og sin egen forretning og sin egen omsætning og sin idealisme. Oh, det var dig, der var her, ikke? Og de der ting, der er der. Og når man sidder her, så snakker man sådan set ligeværdigt om det handler om. Meget mere end om, at man er konkurrenter til hinanden og skal beskytte sin copyright og sin idé så meget som overhovedet muligt, så rykker man sig overhovedet ikke nemlig i forhold til det store overordnede formål. Det findes allerede det her system. Vi skal bare koble på det, og vi skal have adgang til det, så vi kan koble os på det og lave det, der er nødvendigt for, at hele det her store bål, det her det er jo et ordentligt bål, der virkelig vil noget og mange pinde, og lige så snart vi kommer længere ud i den her cirkel, så bliver det sværere og sværere at se sin egen rolle i det. Det handler nemlig om egne roller. Her har vi min gamle matematiklærer på Samsø. Ham har jeg aldrig været specielt gode venner med, men nu er han faktisk blevet verdensberømt. Han har udtalt til Wall Street Journal og New York Times og sådan noget. Hver gang han bliver interviewet, så siger han, jeg synes, det er meget sjovere at have mine penge op på taget, end at have dem i banken. Og det citerer de hver gang, så skriver de ned. De synes, det er herligt, at sådan en mand han siger, at det er sjovere at have sine penge op på taget, end i banken. Og det handler om, det er jo virkelig, den her mand her, han synes, det er sjovt at kunne se sin egen energiproduktion. Det her solcelleanlæg er jo blevet sådan, nu er det blevet en stor ting, og nu er den ved at blive taget lidt ud igen. Men det er lige meget, det er en anden historie. Han kan se sit produktionsanlæg i kan man sige, aktion. Så når han går tur med sin hund om morgenen, så tjekker han lige skærmen ved entréen, og så kan han se, om han er producent eller om han er forbruger. Hvis han er producent, så går han jo glad en tur og går en lang tur og kommer tilbage igen og drikker kaffe og får rundstykker til. Hvis han ikke er det, hvis det er gråvejr eller sådan noget, så skynder han sig, inden han går en tur, så er han inde og hive alt ud af væggen og sluk alt, hvad han overhovedet kan, for han vil ikke købe strøm nogen steder fra. Men han er sådan en slags prosumer, det vil sige, at han er både producent og forbruger, og det gør, at han er bevidst. Nu er han en engageret borger og ikke bare en umælende forbruger i forhold til de her ting. Det er interessant. Og dermed kan man så sige, så får vi alle de her ting her til at virke, og det virker og virker. Men det handler jo om at forestille sig, hvordan man kommer i gang med det her store projekt her. Hvordan løser vi opgaven? Og rigtig mange firmaer løser det for os. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man begynder at snakke om visioner og forestillinger om, hvordan det skal kunne lade sig gøre. Det var det, der får os til at føre altså fra det her billede til det her billede.
var der 5 år cirka, hvor vi præsenterede den her idé. Prøv at høre, vi vil bygge verdens største havmøller. Vil I være med til det? Så sagde folk bare, in your dreams, mester. Det kommer aldrig til at ske. Samsø for lille, vi har ingen penge, og det kan ikke lade sig gøre. 5 år senere, så var de her op og køre, var i cirka 6 måneder verdens største havmøller, og vi ejer den selv. Jeg tror, der er for 240 millioner kroner vindmøller lige der. Hvordan kan det lade sig gøre? Jeg vil møde min fælle i sagen. Jeg forventer et svar på mit spørgsmål, når vi har sådan en møde her. Og så er jeg parat til at yde det ekstra, der skal til, hvis jeg forstår min sammenhæng, og den giver mening der, hvor jeg virker. Og så at man føler det her engagement. Der er ikke noget federe end at være med til noget, hvor folk er i gang. Altså, hvor det bevæger sig. Der er ikke noget værre end at være med til et møde, hvor vi er deprimerede og skal nedlægge noget eller gå væk fra noget. Huha, det er altså ikke sjovt. Og det giver virkelig, virkelig dårlig stemning rundt omkring fra. Hvis man kan bygge den her stemning op om ting, der virker, så får man engagement. Så bygger det op, og så går folk ud af et mødelokale og siger, om det er jo noget interessant, det må vi så hellere kigge på, det her projekt. Og så begynder de at snakke om det, lidt ligesom forrige taler her, hvor man siger, at de der netværk, de begynder bare at arbejde af sig selv og kommer tilbage, også i den lille sammenhæng på Samsø. Vi skal passe på med nogle ting. Begreber, som slutter med at skabe, er blevet til væsener. Slægtskab, naboskab, familieskab er blevet til socialvæsener, skolevæsener og bankvæsener. Så er der noget så simpelt som vejfællesskaber, der i gamle dage forbandt verden, er blevet til vejvæsener. Så hvis der er et hul i vejen, så tænker man over de forbandede vejvæsens folk. De står bare der med deres skovl og laver ikke en skid, mens jeg skal passe mit arbejde. Det er blevet nogle andres ansvar. Det er ikke mit ansvar længere. Og de der væsener, det er jo nogen, vi selv har skabt, og de fungerer jo sådan set godt nok. Der er mange systemer, der virker på grund af de her væsener. Men det har taget ansvaret fra mig, så jeg behøver ikke at forholde mig til, at der er nogen andre, der skal tage sig af min dagligdag i en eller anden forstand. Det er sgu da ikke særlig engagerende. Og det kunne da godt være, at man måske selv skulle gå ud og fylde en sten i det der hul, eller gøre nogle ting i den her sammenhæng. Men det betyder også, at hver gang vi skal lave et nyt projekt her, så bliver vi nødt til at genskabe den virkelighed, det skal laves i. Ellers så regner vi bare, at der er nogen, der finder ud af det for os. Altså jeg så en kronik den anden dag, som handlede lidt om, at Kasper Christensen og LOC og de der folk, der, de begyndte at blive reklamesøjler for Dong og for TDC og sådan ting. Hvor man synes, ej, det er nu lidt ærgerligt på en eller anden led, fordi de var sgu da ret cool, de der fætre der. Nu pludselig står de og reklamesøjler for noget, som ikke rigtig er i familie med længere. Fordi Dong og TDC og andre er blevet sådan halvprivatiseret. Så hvad er det lige, der sker her? Det føles ikke rigtig godt. Hvis det nu var vores eget selskab, og nogle af vores egne drenge stod på mål for det her projekt, så var det noget andet. Det er lidt den fornemmelse, vi vil have. Vi vil i relation med ting, og så vil vi stå på mål for noget, vi synes, der betyder noget. Vi gider ikke det der kunderelation længere. Det er til slut med det. Så handler det jo rigtig meget om det daglige brød. Vi skal have noget at spise. Og den der husholdningsøkonomi er også interessant. Jeg kan godt lide cradle-to-cradle-projekter. Jeg kan godt lide alle de der tanker der, alle de der folk der tænker, hvad skal man sige, lidt ud af boksen. Men i virkeligheden, så tænker man i virkeligheden tilbage i tid og tænker på den der cirkulære økonomi. Hele den der forestilling om, at ting hænger sammen, er jo rigtig meget husholdningsøkonomi i virkeligheden. Good housekeeping på mange måder, som bare har fået nye navne og nye indpakninger. Det er ikke fordi, for at sige noget dårligt om det, fordi jeg synes, det er rigtig godt, at der er nogen, der tager det op og begynder at redefinere det med nogle moderne ord og putter det ind i nogle sammenhæng, hvor det kan komme til at virke. Men det er noget kogekone over det. Er det noget federe, når du kommer ud i forsamlingshuset og får noget ordentligt mad? Ej, det kunne du godt være, måske. Men det er den fornemmelse af samling på en eller anden led, ikke? Det handler, det der er noget feminint samling, solid over det her. Det handler præcis nemlig om det daglige brød. Det her, det er Samsø. Det er også noget om demokrati. Samsø består af 2 øer. Det her, det er den sydlige ø, og det her, det er den nordlige ø. Og så er der sådan noget naturreservat her. Det var i gamle dage en vild jungle, hvor man ikke gik det her fra dertil, fordi der var ransmænd og ulver, jeg ved ikke, hvad der var. Så det er 2 samfund. For dem her op, de snakker sådan Djursland-mål. Den ligger sådan op mod Djursland. Og dem her nedefra, de snakker sådan mere jysk-fynsk-agtigt. 2 forskellige dialekter. Herinde på centralt Samsø, der ligger hovedstaden Tranebjerg, hvor bankerne og og borgmesterkontoret og Wall Street og downtown, og der er fuld knald på den her by. Den ligger her i den brølende hovedstad på Samsø. Det er der, hvor alle beslutningerne bliver taget, og borgmesterkontoret sender jo så dekreter ud til samfundet, som vi skal følge herefter. Herude i Nordby bor der en lille stamme med 400 mennesker, som har været isoleret gennem mange, mange år. Der er faktisk en læge, der har fundet ud af, at der er en høj procentdel af indavl i det område. Og jeg ved det faktisk godt, jeg har kendt mange, jeg har gået i skole med nogle af dem, men de var anderledes bygget og simpelthen helt væsentligt anderledes konstrueret på mange måder, de her folk. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt, jeg bor hernede i den her del af samfundet. Hvert år så sender de bud til politikerne om at komme til møde op på Nordøen, og der diskuterer de så årets gang i politik. Og hvert eneste år, så er der nogle emner, som handler om decentralisering af politiske beslutningsprocesser. De synes, alt for mange beslutninger bliver taget hen over hovedet på borgerne centralt på Samsø, uden at der bliver lyttet til udkants Samsø og de problemer, de måtte bøvle med. Og prøv at høre, der er bare 17 kilometer derfra og dertil.
Så langt rækker demokratiet eller kommunikationen i virkeligheden, når den sådan er fysisk og konkret og direkte. Ellers så bliver det regulativer og forordninger og beskeder, der kommer ud i samfundet. Og det synes jeg er væsentligt også at huske, når man holder møder. Samsø ligger som sagt midt i Danmark, det er vi klar over. Bornholm ligger ikke herude. I min skoletid lå Bornholm heroppe i atlasset på side 2. Så det var en meget klog idé af Svend Auken at udnævne Samsø til at være Samsø, Danmarks vedvarende energi, i den her centrale placering. Her har vi Europa med de nye medlemslande, som I kan se, så ligger Samsø også præcis midt i Europa. Og i den her sommer, der vandt vi faktisk EU's Managed Energy Award, EU's energipris, mens alle de andre var i Rio. Der var jeg i Bruxelles og modtog den her pris af kommissær Göttinger, og det var meget fint. Og jeg sagde også til talen, i takketalen, jeg er rigtig glad for at være med til et praktisk projekt, mens alle de andre de sidder nede i Rio og laver ingenting. Og det var selvfølgelig, fordi jeg var dybt misundelig over ikke at være i Rio. Men på den anden side set, så var det fornuftigt nok, at EU samlede sig om det mest centrale sted i Danmark, i Europa. Her er vi verden. Og min pointe er i virkeligheden, at det handler om, det er basalt set overlevelse. Og grunden til den her lille vits, eller den her intro til det her, det er jo, at der hvor man bor, der hvor man er, der hvor man virker, er i virkeligheden centrum i universet. Det der med at tænke globalt og handle lokalt, det har vi altså døbt om til tænk og handle lokalt, eller der hvor du er. Og det næste kloge skridt, du tager, det tager du hjemmefra. Du har ansvar for din egen lille tørv og det sted, du er. Og det er det, vi skal koncentrere os om. Og med Onboss og andre ting, så skal det nok komme rundt i verden. Hvis vi laver noget, der er klogt, så er der nogen, der kommer og kigger på det. Det bliver spredt rundt i verden i no time. Det behøver vi slet ikke at forholde os til. Så overlevelse er vigtigt. Vi skal have lavet en ny strategi for de her ting her, og vi vil have flere jobs og en bedre lokal økonomi, og så vil vi være uafhængige. Uafhængighed er interessant også, fordi der snakker vi om uafhængighed af olieimport og uafhængighed af mange ting. Men det er også vigtigt nok, men uafhængighed handler i virkeligheden om at være selvstændig. Den der, i stedet for at man skal række hænderne ud og få penge fra nogen, at staten skal lave en fordelingsordning, og så får vi lidt penge på Samsø, sådan nogle ting, det er altså uværdigt på mange måder. Og det gør vores handlefrihed, den er totalt begrænset. Og dermed gør vi det gamle paradigmes fejltagelser igen og igen, fordi vi ikke er frie til at gøre det kloge nye i den her sammenhæng. Så uafhængighed er i virkeligheden vejen til at gøre det kloge nye i forhold til at få ting til at fungere. Så bliver vi CO2-neutrale, og så kommer de her løsninger via en form for energidemokratisk indgang til det her. Det at være medspiller i projektet er interessant. Hvis jeg har noget at skulle have sagt i en sammenhæng, så får jeg også ansvar for den næste handling, der sker. Og det ansvar det bliver taget fra os den ene gang efter den anden, fordi der er helt vildt mange, der gerne vil have det her ansvar. Bureaukratiet vokser og vokser, og beslutningstagerne bliver større og større og kraftigere og kraftigere i forhold til den enkelte forbruger. Det synes vi er noget skidt. Lokal aktivitet er interessant. Der er jo ikke noget som sådan en entreprenør, sådan en John Deere-mand. I kender godt de der entreprenører med sådan en kasket på, en lille lidt tyk mave og en blå kædedragt og nogle store gravemaskiner. De ringer nogle gange til os efterhånden, og så siger de til dem, skal vi ikke snart lave noget fjernvarme, fordi vi har nogle gravemaskiner, der står lidt stille her i vinter. Det var dem, der for 12-15 år siden sagde til os, det der grønne hippie-halløjser der, det kan I godt glemme, det bliver aldrig til noget. Men det gør det nu, og nu synes de faktisk, det er rigtig godt. Så, og grøn innovation det er lige så godt som sort eller blå eller gul, det er fuldstændig lige meget, bare der er gang i gravemaskinerne. Så sådan en lokal masterplan, den har så ført til de her ting her. Jeg tror også lige, springer over de her ting her. Det, der er vigtigt at sige, det er, at det har taget møder og møder. Og møder og møder. Vi har mødtes så mange gange. Og det tror jeg måske også er væsentligt i den her sammenhæng. Det er rigtig mange gange, så holder man store møder og inviterer nogle meget, meget dygtige eksperter. Også lidt ligesom her. Jeg er måske også en slags ekspert i dag, og dermed modsiger jeg lidt mig selv, for jeg er glad for at være her. Men jeg håber også, I er glade for at høre på mig. Fordi jeg synes jo at virkelig, at vi skulle bryde det op lige med det samme, så gå ud i grupper og så begynde at lave noget. Og få de her ting til at fungere. Og det er det, der handler om. De der møder, hvor at vi begynder at blive engageret af interessante. Men det tager bare lang tid. Et godt eksempel er sådan nogle forsamlingshusmøder, hvor man kommer til forsamlingshuset. I de første møder, hvor det bare er orientering, så sidder man på rækker, og så kommer der ind og holder et oplæg. Og det er tit en ingeniør med. Var der ikke en ingeniør herovre? Der er tit en ingeniør med, som kan fortælle noget om tallene og størrelserne. Og sådan noget. Så sidder vi der meget seriøse sammen og får noget at vide om, hvordan verden er skruet sammen, og så man ser ud af, hvordan vi skal handle på det. Og så går vi hjem igen og siger, at det var nu nyttig oplysning. Men der sker ikke noget. For der er ikke noget beslutning bagved. Vi får nogle informationer, vi kan bruge. Næste gang, der er møde, så er der dækket bord. Og så er der sådan nogle fade, sådan nogle ovale stålfade med nogle ostemader med folie henover. Og så er der en grøn og en gul ost, sådan en oste, hvad hedder det, sådan en peberfrugt ovenpå. Hvis man løfter lidt på den, så er der sådan en sneglespor henover osten. Det er lige været lavet lidt i sin forberedning. Der skal man begynde at passe lidt på, for der begynder der at blive taget beslutninger. Til det næste møde, der står der øl og vand på bordet, og så er der kage og forskellige andre ting. Og så står der, og vi er værter for en forfriskning efter mødet. Der skal man passe på. Der kunne man godt risikere, at der skal skrives under på nogle ting også. Det er der at tage beslutning. Sådan udvikler møderne sig, men det tager bare den tid, vi skal snakke os frem til at komme i beslutningsmode og kunne noget.
Dermed har vi fået lavet fjernvarme og vindmøller og alt muligt forskelligt på Samsø, og det er gået knaldhamrende godt. Det er simpelthen bare væltet fremad. Vi har investeret for 420 millioner kroner over 10 år, og de 360 millioner kroner kommer faktisk mere eller mindre fra Samsø. Der bor bare 4.000 mennesker. Det er altså mange penge per indbygger, der er kastet i det her projekt her, fordi vi har holdt rigtig mange kaffemøder og drukket sindssygt meget kaffe sammen. Jeg er galvaniseret inde i af kaffe simpelthen. Men det kræver det. Det er ligesom det, man må lide. Ikke? Hvorfor er Samsø interessant? Det her det kunne lige så godt have været sket i Skive. Jeg tror, der er en for Skive her i dag. Er der ikke et par stykker? For Skive er lige så interessant. Der sidder nogen på Skive deroppe. Skive er lige så interessant, men I har bare ikke været så gode til at markedsføre det, som vi har. Men det kan I blive. Fordi det handler om, er i virkeligheden ikke så meget markedsføring. Hvorfor er vi interessant? Det er faktisk, vi går baglæns og siger, det er vi, fordi håndværkere, kommune og landmænd og græsrødder og socialarbejdere, borgere og lokale erhverv og skoler og turisme og sådan noget. Alt det her har vi inkluderet i det her projekt, så der er mange, der er med til at løfte det her projekt til at blive interessant. Det er ikke bare mig, der fiser rundt i hele verden og fortæller om det her, men det er alle de her folk her, som bliver ambassadører for projektet og er med til at markedsføre det. Så hver gang der kommer nogen over og besøger, som du nu er Wall Street eller BBC eller CNN, så kan de altid finde en eller anden. Hvad synes du egentlig om det her energiprojekt? Så siger folk, jamen det har vi jo faktisk været ret skrabt til, og jeg er glad for at have været med til det, og jeg har gjort en hel masse selv. Ikke? Så har du en hel masse ambassadører, som verificerer den her historie og fortæller, at den er rigtig. Det næste, vi skal, det er at bygge nye ting. Det her, det eksisterer allerede. Energiakademiet er bygget. Vi har 6.000 gæster om året på Energiakademiet, hvor vi laver kurser og workshops, og vi deltager i ufattelig mange møder rundt omkring hele verden. Så vi er meget godt i gang med det der med at dele med det her. Og vores næste projekt hedder faktisk, at vi vil dele Energiakademier med resten af verden og etablere Energiakademier og samarbejder, som ligner vores Energiakademier over hele verden. Og vi har gode relationer i USA, Europa og i Asien allerede rigtig mange steder. Det er for langt at komme ind på nu her også, men det virker faktisk allerede. Hvad er det så, vi skal arbejde med fremover? Hvor fanden blev den af? Hvad skete der? Det var smart. Fremtidens bolig er måske interessant. Vi er i gang med at prøve at kigge på nogle ting her. Det ved jeg også, at rigtig mange andre steder. Nu snakker det sådan lidt om jobskabende aktiviteter. Der skal være noget kreativt omkring, hvordan vi skal bo fremover. Det her det er for nogle af vores partnere. Vi har et energiakademi samarbejde med Tenerife. Der har de bygget 25 huse, man kan komme og prøve at bo. Så hvis der er nogen, der har lyst til at være med til sådan et udviklingsprojekt, så er der nede på Tenerife mulighed for at lege sådan et hus. Man kan lege det finske hus, eller det tyske hus, eller det svenske hus, eller det danske hus. De bygges i alle mulige sammenhænge. Det, der også er enormt vigtigt, det er jo det der med, hvad sker der på bundlinjen? Det skal give mening det her, og give penge på en eller anden stand. Det har vi jo, kan man sige, har vi ikke rigtig nogen indflydelse på. På Samsø har det givet rigtig meget mening. Vi importerede for 55 millioner kroner olie, da vi startede hvert år, og nu har vi næsten stoppet olieimporten på Samsø. Olien den er steget fra dengang vi startede fra ca. $30 per tønde olie på verdensmarkedet til $130 per tønde. Den prisstigning den undgik vi, fordi vi rent faktisk investerede i grøn teknologi, inden prisstigningen for alvor sat ind. Det var med til at lave tilbagebetalingstiden væsentligt kortere, og derfor var det enormt interessant. Det er noget herovre i den her sammenhæng, som ligesom får balancen til at hænge i forhold til økonomien, og det er der, hvor al vores opmærksomhed er. Der, hvor vi er rigtig interesseret, det er virkelig den sociale økonomi, hvor vi siger, den fællesskabskulturen, fællesskabsøkonomien, den er lige så interessant. Vi prøver at hæve den op og sige, foreningsarbejde, det frivillige arbejde, det skal være lige så rigtig, rigtig vigtigt. Han var sådan en lille ny øvelse. Hvor mange af jer er medlem af en forening? Op med hånden. Ej, men der sidder en hel masse, der ikke er medlem af en forening. Betal ikke kontingent til noget som helst. Det er de unge nu. Hvor mange af jer er dem, der rakt hånden i vejret, har været formand eller kasserer for et eller andet? Prøv at sige, det er rigtig mange. Hvor mange af jer, nu kommer det svære spørgsmål, hvor mange af jer har fået løn for det? Det er den enkelte har. Og det er ikke telefonpenge eller sådan noget, det er altså rigtig lønseddel eller sådan noget. Ikke? Det er nogle få stykker, der har, men de fleste har ikke fået noget for det. Ansvarsfulde jobs har man ikke fået en skid for at udføre. Og jeg mener, det er i virkeligheden den sociale økonomi, som har bæret det her samfund, som er med til at få det her til at fungere. Det er interesseorganisationer og holdningsorganisationer og politiske organisationer og alt muligt andet, som i virkeligheden er hele grundkernen og hele fundamentet for det her samfund, ikke bruttonationale produkter, men det er det, vi fokuserer mest på. Sjovt nok. Og jeg synes, det er utrolig væsentligt, at man kigger på den her også. Det starter tidligt, vi skal engagere de her. Jeg bruger rigtig meget at tage vindmøller, børn med op i vindmøller. Det er strengt forbudt. Jeg håber ikke, der er nogen fra Arbejdstilsynet her. Men det gør vi altså. Er I klar over, hvor grænseoverskridende stort det er at stå op i toppen af en vindmølle og mærke suset fra sådan en produktion her? Og kunne sige til de her børn, prøv at kigge ned på de her huse her. De er alle sammen, de får strømmen fra den her vindmølle nu her. På den måde, så bliver vindmøllen pludselig en del af et samfund. I stedet for den bare sådan et fremmed element, der står og rager op i horisonten, så bliver møllen pludselig en del af det her, og vi ved, hvordan den virker. Det er simpelthen det, der handler om. Og de her folk her, jeg tror rigtig mange af dem, de kommer til at arbejde med det, vi laver nu her, fordi de synes, det er rigtig interessant. Som
vores ven her, han før sagde, at det handler også om at komme ud over kanten og ikke bare være nok i sig selv. Prøv at se her, det er dem, der har været på Samsø inden for de sidste par år. Det vælter ind med presse hele tiden. De vil høre den her historie igen og igen og igen. Og vi er efterhånden ved at være trætte af det. Mange af vores borgere på Samsø, når der kommer nogen, sidst var CNN på Samsø, så var jeg hen og spørge en af mine kolleger, en landmand fra Samsø, som har været rigtig god til at lave interviews, så siger han, CNN, de kommer, gider du lave et interview med en? Ej, siger han, så det gider jeg sgu ikke. Og hvor mange siger nej til CNN i virkeligheden, så er det bare sådan, det er. Nu er der kommet så meget pres ind, så må de ligesom klare sig selv, finde nogen andre og snakke, men jeg har ikke tid i dag. Det er fedt, det kan jeg meget godt lide. Det fører også til en hel masse andre ting. Det her, det er for længe siden. Det var lige det billede, jeg kunne finde. Jeg står herovre og smiler hulsageligt med slips på. Det er meget, meget usædvanligt. Det har jeg ikke på ellers. Jeg har lidt af kvælningsfornemmelser. Men det skulle man have for at komme ind til den her ceremoni. Det er det gamle Aarhus Amt. Det er Flensted Jensen. Og her står noget med Letter of Intent and Cooperation between Chongming Island of China and Samsø of Aarhus County Land. Der laver vi sådan en samarbejdsaftale med Chongming Island, som ligger ud for Shanghai. Det er ikke første gang, vi har gjort det. Nu er vi nok op på at have 10 eller 12 af sådan nogle samarbejdsaftaler rundt omkring fra. Så det her, det betyder noget ude i verden. Og det, at det betyder noget ude i verden, betyder, at det betyder noget i Danmark også. Det betyder, at når vi henvender os til en minister eller en politiker, som betyder noget i den her sammenhæng, så kender han Samsø, fordi han har været i Shanghai, hvor Shanghais borgmester har spurgt efter, og hvordan går det så lige med Samsø? Han kommer ikke selv over til Samsø og spørger os, men han bliver spurgt, når han kommer til Malaysia, eller når Helle Thorning, hun er i Vietnam eller i Burma, så spørger de efter, og hvordan går det så med Samsø? Og de kommer alle sammen tilbage, og der er det sjove ved det, når CNN er på besøg, så ringer jeg til de her politikere og siger, kommer du ikke lige over og giver et interview? Så siger han, det ved jeg ikke rigtigt, om CNN er her, okay, jeg kommer lige om lidt. Og så er det sjovt at høre sådan en politiker, som ligesom træder ind foran kamera og siger, jeg er rigtig glad for at have været med til det her projekt, og jeg kan sige, det er svært at løbe fra. Så politisk er det også en utrolig interessant ting. Men de virkelig interessante, det er de lokale folk. Det her, det er nogle ejere af de her offshore vindmøller. Vi var oppe ved Blood Industries oppe i Aalborg, og det var rigtig sjovt at se de her gutter gå rundt. Her har vi den gamle matematiklærer, ham der havde solcellerne deroppe, og så ligesom gå rundt og ligesom sige, ja, det er ordentligt det her. Vi køber 10 af dem. Og se de her gutter her sådan ligesom rejse op, når vi gik ind i bussen, så i stedet for, så må de sådan gå lidt sidelæns ind, fordi de er jo virkelig blevet nogle store kale. Og den her fornemmelse af, at vi kan noget, det betyder rigtig meget for de næste ting, vi skal lave. Fordi det er der, det rykker. Det er der, hvor vi ligesom siger, det gjorde vi det her, det har vi gjort, vi kunne godt. Og vi kan også dermed noget mere i forhold til de her ting. Og folk har virkelig haft læret op af lommen, og det har også vist sig, at det rent faktisk holder vand. Vi har ikke skræmt nogen væk endnu. Det vi skal til, det er jo selvfølgelig, at vi skal kigge på hele infrastrukturen. Det her, det er en elbil, eller ved ikke? Da vi introducerede det her første gang, og vi skulle til at køre i elbiler, vores borgmester, han blev interviewet, da vi vandt energiøkonkurrencen af Danmarks Radio. Og så siger så den her frække journalist, han spørger sig vores borgmester, som er sådan en lidt stort venstremand. Jeg ved ikke, om I kender sådan nogle venstrebønder. Vi har altid haft venstremandsborgmester på Samsø. Det kan vi lige så godt have, fordi det er ligesom dem, der styrer tingene alligevel. Så siger den her frække journalist til borgmesteren, John, som han hedder. John, og hvordan har du så tænkt dig at få Samsingen til at køre i elbiler? Og der kunne man se os, der kender ham, at der gled sådan en hinde ned. Kender de sådan reptiler eller krokodiler og sådan noget? De har sådan en ekstra hinde lige til at beskytte øjnene, når de skal dykke eller når de skal lave nogle ting. Så gled den her hinde ned over borgmesterens øjne. Det var der nok ingen andre, der så, men det så vi godt. Og han siger, ja, det er jo det, der bliver udfordringen i det her projekt. Han anede ikke, hvordan han skulle få det her projekt sat i gang. Fordi han havde en fornemmelse af, at det var sådan nogle handicapvenlige køretøjer, man skulle til at køre i. Men heldigvis er det blevet anderledes. Og i sommer, der havde vi haft sådan en overkører, der havde vi ham med ud at køre den her bil her, og han var enormt lettet over, at han nu godt kunne føre sig frem og vinke ud af vinduet og give sig til kende uden at blive pinlig over det her. Det vi skal til nu skal vi til at lave bæredygtigt landbrug, det skal vi til at kigge meget, meget mere på. Biogas, biomasse, affald, gødningsproduktion, vi skal simpelthen til at udnytte vores energier noget bedre. Fossilfri i 2030, spiller op til regeringsstrategi om 2050, vi skal være overhængige, vi vil gøre det meget hurtigere. Vi vil forberede os på prisstigninger på fossil energi, for det kommer til at ske igen. Vi vil lave erfaringsudveksling, kursus og formidling, fordi det vi laver, det skal vi altså ud over kanten, vi vil blive dygtige til det, og så vil vi fortælle gode historier, håb, tro og forestilling. Det er rigtig, rigtig meget baseret på det drev, der ligger i den her historie. Så skal vi kigge på vores biomasse. Prøv at høre, det er det næste. Det er faktisk også noget af det, I er inde på. Det er hele den her cirkulære omsætning i forhold til de her ting her, for det har vi glemt lidt. Samsø eksporterer en hel masse kartofler. Alle de her kartofler, de bliver jo til biomasse, når de er færdige. Og den her biomasse, den får vi altså ikke tilbage igen, og den her kulstofbalance er faktisk det vigtigste. Der kunne godt være mange af jer, der var medlem af Greenpeace eller en anden organisation, som hjælper verden med at blive bedre. Er det ikke rigtigt? Jeg behøver ikke spørge nogen direkte. Men den største ørkendannelse, der sker, den sker faktisk lige uden for døren.
Vores muldlag, det svinder dag for dag, fordi kulstoffet bliver bare brændt op. Det bliver spist op, og det bliver ikke gendannet. Fordi vi fjerner alt for meget kulstof fra jorden og sender det ind til byen, og vi får det ikke tilbage igen. Det bliver, som I er også inde på før, det bliver brændt af, eller det bliver brugt forkert. Det skal vi have fat i nu. Det er rigtig interessant. Vi vil faktisk have lorten tilbage. Det bliver et nyt projekt. Det giver flaskedrengen en helt nyt mening, faktisk. Så når man har købt et kilo kartofler, så kommer man ned med en lille pose og afleverer ned i Netto. Og den skal så pakkes og sendes tilbage igen. Det får man en eller anden form for pant for, fordi man har lånt kulstof for en lille stykke tid. Ikke? I kan godt se det for jer. Så man... det bliver en hel bevægelse, den der projekt med at gå rundt med sådan en lille hundepose. Men nu... Ja, okay, jeg behøver ikke mere. Fordi det er det, vi vil. Vi vil over på 100%. Anders Fogh, han sagde det i 2008. We will free Denmark totally from fossil fuels like oil, coal and gas. Godt sagt, ikke? Og så rejste han ned til FN i 8. Lars Løkke, han sagde, vi will position Denmark in the heart of green growth i 2008. Og de vil jo alle sammen de her ting her, men de gør ikke rigtig noget ved det sådan for alvor. Og det er meget interessant, om hun nu her kan gå noget ved det. Hun ser lidt bekymret ud. Og det kan godt være, hun skal have noget hjælp til at lave de her ting. Hun vil være fossilfri i 2050, og hun tror på grøn vækst. Og grøn vækst, det er så der, hvor vi træder ind. Det er der, hvor vi skal til at kigge på de her ting her, og få det her til at lave. Og måden at gøre det på er i virkeligheden, at vi begynder at gentænke vores egen struktur og den måde, vi har sat tingene op på. Fordi det her, det er jo Danmark i sin nødskal. Det kunne lige så godt være USA. Her har vi jo Løkke Friis. Og her har vi den danske ressource, og her har vi den danske levefod. Og hvis jeg ved ikke, om der er nogen, der kan finde fem fejl på billedet, men det er jo ret nemt i virkeligheden. En af de ting, som lige er blevet sagt nu her, det er, at vi skal til at kigge på skifergas. Det redder verden. Ligesom alle mulige andre fossile energier har reddet verden. Den ene gang efter den anden. Det betyder faktisk bare, at vi lægger en enorm vægtklods på det her æsel, og så maser vi ned på jorden, og så kommer vi nok lidt fremad igen, hvis vi virkelig anstrenger os meget. Men problemet er jo, at den her klods her, den er alt for tung, og den her stang her, den knækker på et eller andet tidspunkt. Så vi skal altså finde ud af, hvordan vi får den her balance til at komme, uden at vi putter shale gas eller alle mulige andre åndssvage løsninger, som også er midlertidige på det her æsel, men begynder at kigge på dem her. Jeg kunne også spørge, mange af jer er ret unge, så I har måske jeres første bil, men der er mange lidt ældre, sådan ligesom mig selv, der har købt en ny bil, og rigtig mange gange, så køber man en bil, der er lidt større, end det, man havde før. Nu skal jeg nok lade være med at blive personlig, men er der nogen, der har fået en ny bil? Var den større eller mindre, end den, du havde før? Arman for hulen der også. Var den større? Nå, sådan. En ordentlig mand. Der må godt stå sådan et eller andet Eco et eller andet, eller Green Liner. Det må gerne stå bagpå. Det er okay, der står det på, og det må gerne... Helst ikke, okay. Grunden til, at man gør det, hvis man spørger folk, hvorfor køber du en bil, der er større? Du ved jo godt, at du skal købe en, der bruger mindre. Jamen det gør man faktisk, fordi at man gerne vil sikre sin familie. Det er sikkerhedsmæssige årsager. Man vil nødig være den mindste bil på motorvejen. Det er ikke for at ligge og køre stærkt. Det er slet ikke noget med det at gøre. Det er ikke det der mandlige gen der med at være at køre fra de andre. Det er slet ikke noget med det at gøre. Det er sikkerhedsmæssige årsager. Og så skal det lige være krog på, så man kan tage trailer med ned til X eller købe en hel masse ting, som man har brug for. Måske. Og så er der også en anden ting over de her. Den store kasse her, det er faktisk... Der er også nogen, der på min alder her også, hvor børn lige er flyttet hjemmefra. Så bliver der lidt luft i økonomien. Og så er det, man bygger overetagen ud, eller udvider boligejet en lille smule, fordi nu begynder det at blive plads til det. Man har egentlig haft brug for det lige siden, at børn de var små, men nu er de flyttet hjemmefra, og så gør man det. Der er ikke nogen af jer, der nikker her. Der er slet ikke nogen, der gør det her. Men I kender sikkert nogen, der har gjort det. Og så videre og så videre. Sådan er der rigtig, rigtig mange handlinger heroverfra, som vi skal have kigget på. Er I klar over, da japanerne de oplevede Fukushima, det sprang i luften? Jeg var faktisk i Japan 3 måneder efter. Der havde de mindsket deres elforbrug per indbygger med 15%. Det har de gjort på 1 måned. Det har de gjort af forskellige årsager. De har slukket ved anden gadelampe, og de har lavet alle mulige ting med butikker, og så havde de udvidet ugen, så når folk de arbejdede lørdag og søndag, så kunne man få fri mandag tirsdag. Men det vil sige, at de strak ugen noget længere, så man ikke skulle arbejde 7-4 kun, men kunne sprede det ud. Og den sidste ting, de har gjort, det var, at de har sagt til folk, I må gerne åbne den øverste knap i skjorten og tage slipset af. Fordi så kunne de hæve temperaturen i rummet med et par grader, og dermed spare noget på aircondition. 15% på 1 måned. Og de kunne selvfølgelig ikke mærke noget. Det var fuldstændig jo bare adfærd overhovedet. Det kunne vi også gøre. Det kunne vi sagtens gøre. Der er nogle store kasser at hente her. Og så videre, og så videre, og så videre. Men hvorfor gør vi det ikke? Det er fordi, vi ikke behøver. Vi har råd til at bruge det her. Vi har råd til at købe en lidt større bil. Vi gør alle de her ting. Og nu lyder det som en moralens vogter i en eller anden stand. Men det er jo det, der handler om. Og vi skal have lavet en bevægelse, hvor vi snakker kaffeslapperas om, hvordan vi kommer videre. Det er sådan set det, der handler om. Jeg har skrevet en bog sammen med Tørre Nørretrand, der hedder Fællesskab, hvor vi diskuterer de her ting. Og jeg kunne godt rigtig godt bruge, at der var nogen, der skrev nogle flere kapitler i den her bog. Fordi det næste er i virkeligheden, det her det er ikke en bog, det er et diskussionsoplæg.
Jeg er ikke forfatter på nogen måde, det er Thor, men det er et diskussionsoplæg. Vi har haft de første møder, hvor vi inviterede via de sociale medier, vi havde et stort rundetårnsmøde, hvor vi diskuterede de her ting her. Der kom folk fra Københavns Fødevarefællesskab, alle mulige spændende nye projekter, som ville være med til at redefinere fællesskab. Og jeg tror, vi skal redefinere det endnu mere, og så sende nogle beskeder afsted til politikerne. Nu skal de altså til at omorganisere politik, så det bliver defineret på det centrale beslutningsproces, hvor vi gør den enkelte ansvarlig for sin egen handling. Det er der, vi skal være. Tak fordi I lyttede.